Ansigtsrefleksterapi. Ansigtsrefleksterapi er en terapeutisk metode til behandling af kroppens organiske, fysiske og psykiske ubalancer og fejlfunktioner. Terapien udføres ved manuel stimulation af punkter og zoner. Ansigtsrefleksterapi egner sig til behandling af symptomer af organisk, kemisk, muskulær art, samt til afhjælpning af emotionelle problemer og stresssymptomer som søvnløshed, barnløshed, seksuelle forstyrrelser med videre. Behandlingen afslapper musklerne i hele kroppen og aktiverer kroppens selvhelende processer. Under behandlingen påvirkes både hormon- og lymfesystemet, og udskillelsen af affaldsstoffer øges. Ansigtsrefleksterapi kan benyttes i samme udstrækning som den klassiske zoneterapi, og på grund af ansigtsterapiens bredere neurologiske fundament, er det ofte muligt at give en mere målrettet behandling. Metoden er udviklet af den danske zoneterapeut og kinesiolog Lone Sørensen.